Få en tår vand, lige få pulsen ned, hør efter, hvad jeg har at sige her. Vi ved alle sammen godt, hvor kampen bærer hen af nu her, men jeg har brug for, at vi tager det seriøst derinde. Så noget som den situation, vi så hernede, hvor vi ikke sparker den ind i direkte tomt mål. Det vil jeg simpelthen ikke se. Så spiller man ikke mere. Det er direkte og hårde modstandere. Ikke? Det gør vi ikke. Hvis vi har åben mål, så scorer vi. Bortset fra det, vi skal altså